Hvad skal huset hedde? Ja, det her hus om bag mig, det hedder Pressehjernet. Det er et hus, som rigtig mange aarhusianere kender. Det ligger på et ret trafikomsust hjørne her mellem Skolegade og Mindegade. Huset er fra 1851. Det er tegnet i senklassicistisk formsprog af en arkitekt ved navn Hans Wilhelm Schrøder, som har tegnet husene oppe på Fredens Torv. Og det her hus, det er rent formmæssigt og historisk i familie med Fredens Torv. Hvorfor hedder det så Pressehjernet? Jo, det ved man faktisk ikke, men det hænger sandsynligvis sammen med, at husets første ejer, altså bygherren, var en skrædder ved navn Bas. Og så var der jo ret kort vej fra et skrædderi til et pressehjern. Huset er jo en vinkelbygning, men hvis man ser godt efter, kan man se, at siderne er faktisk ikke lige lange på hver side, og de er heller ikke lige dybe. I 1940'erne så rykker Aarhus' berømte guldsmed Hengelberg ind fra sin tidligere forretning på Storetorv. Så rykker han her ind med sine værksteder og har op til 50 svende beskæftigede. Det bliver byens største guldsmedeforretning. Og Aarhus' første borgmesterkæde er faktisk smedet inde i den her bygning i 1950'erne. Og sådan er det med historiske bygninger. De rummer historie udenpå, men den ene historie er jo ofte den, der ligger inde i.